Velkommen til Hellebjerg Idrætsskole. På Hellebjerg har vi 186 elever, og vi er Danmarks første idrætsskole. På Hellebjerg bor man i en familie, som består af 8, 10 eller 12 personer, blandet mellem drenge og pigerne. I hver familiegruppe har man en familielærer, så man kan komme til problemer, eller hvis der er noget galt på skolen. På fodboldligaen træner vi 4 gange om ugen, hvor den ene gang laver vi fysisk træning. På Hellebjerg har vi en kunststofbane, som vi gør meget brug af, da vi kan spille på den året rundt. På håndboldligaen træner vi 4 gange om ugen, hvor den ene gang er fysisk og taktisk træning. Vi er primært i hallerne eller i Juelsmindehallerne. På badmintonlinjen træner vi 4 gange om ugen, hvor den ene af dem er fysisk eller taktisk træning. Vi er primært i vores egen hal eller i Juelsmindehallerne. På Hellebjerg har vi også vores eget støtterum, som vi gør rigtig meget brug af, både i vores fritid og i timerne. På golflinjen træner vi 2 gange om ugen. Mandag spiller vi alle hullerne i Juelsminde Golfklub. Når det så er vinter, spiller vi i golfsimulatoren. På Hellebjerg er der hygge overalt. I pejsestuen er der fred og ro, så du kan lave lektier eller hygge dig med mange forskellige spil. I poolrummet er der altid nogen, der spiller. Det er altid hyggeligt at høre råb og skrig derfra, om man vinder eller ej. Hvordan er det så at være 9. klasse på Hellebjerg? Det er da meget fint. Vi får mange lektier for, men det er ikke fordi det påvirker mig mere. Jeg har det fint med at gå i 9. klasse på Hellebjerg. Hvad så med at bo sammen med en 10. klasse, som vi ikke har så mange lektier for? Det påvirker mig ikke så meget. De er jo et år ældre end mig, så de skulle heller ikke have flere lektier for, men sådan er det jo. Her på Hellebjerg har vi noget, der hedder Hellebjerg Fest. Det er en forberedelse til gymnasie eller videregående uddannelse. Vi skifter fag hver 3. uge. Her på Hellebjerg har vi også mulighed for at dyrke andre hobbyer end vores linjefag. Så kom med på Hellebjerg. Vi vil glæde os rigtig meget til at se dig. Vi håber, du kommer til efterskolernes dag næste år.